Yoga er mindfulness i bevægelse. Mindfulness er træning af opmærksomhed. Så yoga, det er at træne opmærksomhed, samtidig med, at man bevæger sig rent fysisk. Det, som distraherer os i vores hverdag, det er, når vi skal bevæge os og være opmærksomme. Det er, når vi skal samtale med andre og være opmærksomme. Det er at køre i vores bil, eller hvad vi nu end gør af aktiviteter. Det er ofte aktiviteterne i den ydre verden, som distraherer os. Så i yogaen træner vi at være tilstedeværende og nærværende i vores indre verden og vores egen ro, samtidig med, at vi laver en aktivitet i den ydre verden. Når vi kombinerer de to i træningslokalet eller på kontoret, så kan vi tage roen og opmærksomheden med ud i de dagligdags situationer og få en større grad af nærvær og væren i nuet i de dagligdags situationer også. Øvelsen foretages på en yogamåtte. Du kan tage løssiddende tøj på, eller du kan bevare dit arbejdstøj på, hvis du laver det på din arbejdsplads. Det betyder ikke noget, men essensen er, at du lytter til instruktionerne og er nærværende i instruktionerne. Ligesom i den siddende meditation og den liggende bodyscan. Hvis du bliver distraheret, så vend tilbage igen til instruktionerne, jeg giver. Vend tilbage igen til øvelserne. Du vil opdage undervejs, at yogaøvelser vil smidiggøre din krop og gøre din krop stærkere, og at du samtidig vil få en større grad af tilstedeværelse under aktivitet i din hverdag. Rigtig god fornøjelse.